2007 og i 2009. I 2005 og i 2009 deltog han i avlsklasserne og fik medalje her i 2009. En fantastisk farve. Hørdur er ejet af Tone og Per Polnes i Norge, og vises her. I 2009 blev Hørdur 9 for vilje og sind, 9 for formen og rytter, 9 for langsom temperatur, for varmeleg, som har lavet rigtig mange spændende afkom. 500 afkom har han, og 101 er kåret. And he got 2 medals in the beauty classes in 2000.